tidligere på RC. Jeg kan allerede se den nye titel for mig til Guldtuben. Årets Stickpick sender. Og jeg kan også allerede se for mig, hvem der kommer til at være sur over ikke at vinde den pris. Men det er jo fedt, at du skaber en helt ny generation af Stickpick sender. Det er så smukt. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lotte Christian, bringer en ny episode af kendte YouTubers show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tage seriøst. I dag der kigger vi nærmere på Alberts nye sang, Ice. Det første, der slår mig, mens jeg lytter til sangen, det er, hvorfor spille penge på at tage syd på, når der er 25 grader her i Danmark? Godmorgen, Albert. Er der nogen hjemme? Lad os lige teste, om han rent faktisk har noget IQ. Albert, jeg tester lige, om du kan gentage det, jeg siger, okay? Ja, det er meget enkelt. Det burde det i hvert fald være. Er du dum, hvor er du nice? Er du dum, hvor er du nice? Ja. Som jeg havde forudset, så kan han ikke engang gentage en sætning. Er du dum, hvor er du nice, Albert? Altså, ikke at du er nice. At det er den sætning, du skal gentage. Hvorfor skal det være så besværligt? Jeg giver op. Forresten, er det ikke Armin, der er iskold? Er den her sang så skrevet til ham? Det tror jeg i hvert fald, han bliver glad for. Forresten, i starten, der lyder det virkelig som om, at N-ordet bliver fyret af. Makers. Ikke en måde at starte på. Hey, hvad så alle mine? Makers. Men det slår da lyrikken, der er skrevet til den her sang. Forresten, Albert, hvis du virkelig gerne vil være en sanger i topklasse, så skal du altså af med det der svenskergarn. Okay, altså ikke sådan, at du ligner en lesbisk, vel? Forresten, jeg skal lige advare om, at der kan forekomme stærke billeder af den her video. Albert, det skulle du altså have advaret os om i starten af videoen. Men giver du en fuck for os? Nej, fandme nej. Noget jeg også tænkte over ved den her video, det er, hvorfor skal der altid være sådan et klip, hvor man filmer tæt på hovedpersonens diller? Altså, det ved jeg ingen ting om. Niklas, som er med i musikvideoen, ham anede jeg ingenting om, før jeg har hørt den her sang. Så jeg søgte selvfølgelig efter ham på YouTube og fandt det her. Du som en stripper op af pillen. Jamen Albert, det er da godt, du kan finde nogen, der kan hjælpe dig yderligere med at filme content til børnehaveklasserne. Jeg vil selvfølgelig ikke være alt for hård ved dig, Albert. Fordi Albert har altså virkelig styr på sine dansemoves. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber, at I nød videoen. Hvis ikke, så husk, at I har smidt videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Der kan I følge med op på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag. Vent lidt, guys. Jeg hører fra min producer, at Albert endelig har lært at sagt at sige nice. Ice, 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 ice. Gud hjælp dig.